Kuldtilvækst er en ny egenskab i avlsmålet for Danbred landrace og Danbred Yorkshire, som forbedrer soens pasningsevne og hæver egenfravindingen. Kuldtilvækst måles i Danbreds avlsbesætninger. Det vil vi forklare dig, hvordan det fungerer. Ved kuldudjævning sætter avleren pattegrise af samme race og alder i samme kuld og tildeler søerne lige mange pattegrise. Herefter er kuldet nu låst, og hele kuldet vejes. I de næste 20 dage vokser pattegrisene sig store og stærke hos soen. Når kuldet er 21 dage gammelt, vejes hele kuldet igen. Kuldtilvækst er således slutvægten minus startvægten. Data bruges til at udvælge de bedste søer. Danbred soens højere pasningsevne letter arbejdet i farstallen, samtidig med at grisene er store og robuste ved fravænd.